Har du en grund til det her? Hvad? Har du en grund til det her? You were moved. Hallo? Hallo? Ja, hvad så? Ja, okay. Kan du få en admin eller 2 eller 3 eller 5 heroppe nu? Nej. Okay, jeg har et problem. Ja. I går, der er der nogen, der bliver med at irritere os. En, der hedder Bjørn Hungry. Og vi gik faktisk til support med det, og vi sad der i et par timer. Og der skete ikke en skid. Og nu har de simpelthen taget os uden grund eller noget som helst. Og vi har ikke gjort noget som helst. Kun fordi han så, at jeg havde en MP5. Har du video på det? Min ven han har, og jeg sidder og recorder med OBS lige nu, hvor de bare tager alt frem, og vi har ikke sagt noget som helst, og jeg sad i support. Kan du bare lige få en start op, fordi de sad der i går. Færdiggør RP'et. Og Ja, så men- hop op i supporten igen. Channel switched. Hallo? Hvad er jeres grund til det? Hvad er jeres grund? Du stod og gunfightede mig lige før. Jeg har ikke rørt dig med en gun. Nej, men du stod og spurgte, hvad jeg lavede, og løb efter mig med den skæmme maskingevær. Hvad? Hvad gjorde jeg? Du løb efter mig med maskingevær. Jeg har ikke rørt dig med et maskingevær. Nej, du løb efter mig. Gunfightede mig 2 gange nu. Det gjorde jeg da ikke. Jo, det gjorde du i hvert fald. Det var mig, der kom til at køre ind i dig med din lastbil derovre. Hvad snakker du om? Ja, hej. Ses, ikke? Ja, det gør vi fandme. Channel switched.